What up boys, velkommen tilbage her på kanalen. Det er tid til, at jeg skal udnytte YouTube-metaet og drikke noget alkohol. Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. De har startet opvarmningen til Black Friday, hvilket vil sige, at der er endnu flere penge at spare end normalt. Husk at bruge rabatkoden KRAUSE for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Ja, mine damer og herrer, det er nemlig fordi, jeg i dag skal åbne en helvedes masse pakker og formentlig måske drikke noget af det her. Og så I kan se, at jeg har 24.000 FIFA points her på skærmen. Der er en masse special packs åbne, oppe. De løber faktisk ud sådan lige om lidt. Det giver dem sådan 40 minutter, så jeg skal virkelig til at i gang med det her. Men vi kommer basically til at åbne alle de bedste packs, altså 125 packs, 50k packs, you name it. Vi gør det hele, og der kommer til at være nogle regler her. Så nu skal vi høre med dame her, hvordan reglerne kommer til at fungere. Det kommer til at være sådan, at hvis jeg pakker et special card, og et af de helt store special cards, det vil sige et icon, eller en World Cup hero, eller basically bare de der World Cup Road to the Knockouts derude, der er hold 2 ude lige nu, tror jeg, i hvert fald da jeg op til denne video her. Hvis jeg pakker en af dem, jamen så er det 10 fucking shots. 10 shots, bro. Yes, sir. Og de andre regler er, at hvis jeg pakker et generelt bare special kort, det vil sige en inform, whatever, så er det 3 shots. Og sidst men ikke mindst, hvis jeg generelt bare pakker en spiller, der er 86 plus, det vil sige minimum 86 rated, eller derover, så skal jeg tage et enkelt shot. Og det er kun hvis jeg, altså, det vil sige, hvis jeg pakker sådan 5 86 plus rated spillere i den samme pakke, så skal jeg ikke tage 5 shots. Det er bare, hvis der er en pakke, der indeholder en 86 rated spiller, så er det et shot. Så ja, mine damer og herrer, lad os bare komme direkte i gang. Og vi starter ud med, skal vi ikke bare tage den helt store pakke, eller skulle man lige vente måske, man kunne også starte ud med nogle af de her lidt andre pakker her. Der er den her i hvert fald, grundlæggende pakke lande. Er den overhovedet worth 15 sjældne guldspillere fra, Brasilien, Belgien, Argentina, Frankrig, England. Så faktisk ud til hvad? Rimelig decent. Ja, sure. Lad os gøre det. Og vi starter ud, mine damer og herrer, med, hvad der ligner en... Wow, det var godt nok skuffende, det vi startede ude på. What? Det var en skuffende pakke, jeg startede ude på Griezmann. Eller det ved jeg ikke, jeg skal selvfølgelig ikke klage, det betyder bare ingen alkohol til mig. Ja, tak. Vi får selvfølgelig alle de her spillervalg her, og det skal lige siges, at de tæller ikke med. Det er ikke fordi, hvis jeg bare lige pludselig i dem her, jo, hvis jeg får et special card, det er fair nok, det ved jeg så ikke, at man kan, men altså, hvis jeg får en 60 plus rated i de her player picks, så kommer det ikke til at tælle. Don't worry. Og bare lige for en god ordens skyld, her kan I så se hele pakken. De platpiks, jeg fik også, ja, ikke noget super, super specielt. Men anyways, vi hopper videre, som sagt. Vi venter lige med den helt store igen. Lad os lige tage den med ro, men der er nogle af de her stjernespiller guldpakker, og den her stjernespillerpakker osv. Så skulle vi ikke starte ud med dem. Lad os starte med de her 5 stjernespillerpakker i hvert fald. Og i den allerførste, mine damer og herrer, får vi heller ikke rigtig noget godt, faktisk. Right? Er det Jorginho? Det er 85 rated. Stadigvæk ingen shots til mig. Ja, tak. Men vi fortsætter. Vi tager den næste, og det... Well... Bare lige så I med... Oh, wow, det er Luis Suarez. Fra Libertadores. Jeg har spillet helt glemt. Han faktisk... Ja, han har sgu sjovt at give det fucking Libertadores-kort. Det skal lige siges. Det tæller... Nej, og jeg vil ikke fucking høre for det. Det tæller ikke som en special card. Shut up. Stop. Shush. Stop, det er ikke special card. Lad være. Jeg ved godt, hvad som til at sige. Nej, det er det ikke. Shut up. Så er den næste pakke her. Igen. Er det Jorginho igen? Okay, hvem er det den her gang? Insigne. Hvad altså? Bro, hvad er det for nogle packs, det her? Hvad er det for nogle packs? Jeg synes egentlig, altså jeg var sådan lidt, jeg tænkte 86. Ja, det burde ikke være sådan noget besværligt. Det er det jo så. Ja, vi har stadig 2 af dem igen. Altså, det er en 83 rated spiller, vi er sikre på at få. Burde være bedre end det, vi har fået indtil videre. Den her gang er det en walkout, kan jeg se, på grund af den måde kameraet går på. Og vi har Ruben Dias. 88 rated Ruben Dias. Ja tak, vi tager en walkout. Jeg tænkte faktisk lige til kunden, om det var Ronaldo. Tjek walkout, Portugal. Det kunne selvfølgelig have været mange andre, men Ruben Dias, vi tager det. Og det vil jeg også sige, hey, det var vores første shot. Yes, vi har den her shotsglasset, det famøse shotsglas. Vi hælder lidt op en gang. Det bliver faktisk en rimelig stor shotsglas, det her. Det er, I skal ikke komme og fortælle mig, at det ikke er godt fyldt op, det her i hvert fald, men ja. Skål derude på en... Jeg sidder optaget der på en onsdag aften, skal lige sige, så... Ja, don't judge. Oh yes! Fucking hell, den har været på køl den her også den her gang. Da jeg lavede det med sidste... Da jeg lavede det med Matt sidste gang... Bro, jeg er allerede blevet fuld, jeg kan ikke snakke selvvis. What the fuck? Da jeg lavede det med Matt sidste gang, der var den sådan en stuetemperatur. Og ret ulækkert. Nu er den meget kølig. Det er sådan lidt... Måske lidt for kold, faktisk. Skulle have fundet sådan lidt midt imellem.
Men ja, en enkelt walkout note, der er blevet til. Vi har stadig en af dem tilbage af de her packs her, før vi springer ud i den helt store. Så lad os se, hvad EA har gemt i posen til os. Og den her gang, heller ikke en walkout, ikke engang en... Nej, det er David Silva simpelthen. Det har været utroligt skuffet, at de her packs er faktisk ved legit. Nærmest ikke fået noget som helst at all, der har været værd at vise. Men nu er der tid til det, som for mig har det været det, jeg har ventet på indtil videre. Den helt store pakke her. 15 sjældne spillere, som alle sammen er minimum 81 rated. 3 af dem med garanti 4-fælles. Altså hvis vi ikke får bare noget, der sådan er semi-decent her, så er jeg done. Hvis vi ikke engang får en walkout her, bro, så it's fine. Så er vi done. Altså, så I er just gamers for sygt, hvis det ikke er. Men lad os se, om den kan leve op til hypen. Der er stort pres på, og vi tager et special card. Det gør vi sgu. Hvad tager vi? En lille jobbe? Vi tager da en lille Jesper Lindstrøm. Selvfølgelig gør vi det. My fucking guy. Get in the team. Okay, eller in the team. Get in the club. Jesper Lindstrøm, mine damer og herrer. Ja tak. Som vel, altså det er et shit team of the week, så han er vel basically en af de bedste, man kan få. Det er faktisk et decent kort også. Ellers så ligger der en Kevin Trapp, som er 85, eller som er 86 rated, hedder det. Hvad har vi ellers? En Kim Pembe. Okay, lidt spændende også med ham. Generelt bare et nice logisk kort, der er liggende i klubben, kan altid bruge ham, kan man sige. Og ellers ud over det, ikke sådan det helt store. Der er selvfølgelig en masse af de her... jeg har faktisk ikke engang set, der var det her. What? Der er faktisk en garanteret vejensøgelse player pick. Okay, nice. Shit, der er mange spændende kort, men anyways. Vi får en special card, som jeg sagde. Det er 3 shots plus en 6 fish rated i samme pakke. Ja, det kommer til at tælle, så det er 4 shots i alt. Jeg har lige indset, at det var en stor fejl. En meget stor fejl her. Jamen, skål i skivet, som man siger. 1 ud af 4. Og bare lige for en grund skyld, jeg ved, at det ikke ser ud til, at det er sådan helt fyldt op. Det er sådan nogle store shotsglas, det her. I promise you. Men det her, det er nummer 2. Der ramte det faktisk bare lige. Goddammit. Ja, lad os få det ned. Ej, fy for satan. Jeg er kraftigt ulækkert. Hold kæft, det er ulækkert. Altså, jeg hjælper heller ikke mig selv her. Prøv at se, hvor meget jeg fylder det op. Det skal jeg stoppe med. Jeg burde egentlig bare fylde det sådan halvt op i forhold til glasset, fordi det er stadig meget så. Ja, fuck. Jeg gør det her ved mig selv. Lad os bare gå hele vejen. Fucking hell. Fuck, det er straight up disgusting der. Det er straight up ulækkert. Ej, fy for helvede. Og igen, det er onsdag, bro. Det er onsdag aften. Jeg har tydeligvis ikke noget bedre at bruge det på. Goddammit, vi tager det sidste shot, og den her gang så sørger de for ikke at hælde sådan helt op. Ja, det var meget mere passende det der. Det var faktisk næsten lige så meget som før. Nej, det ser stadig passende ud. Her er vi altså. Igen, jeg kan virkelig beskrive det her, at understrege nok. Det er store shotsglas. Men skål! Ej, det er legit bare at skulle synke det. Giver mig legit sådan en kvalme. Ej, det er faktisk virkelig... Ej, det er ulækkert. Ej, det er virkelig ulækkert. Det var min femte shot på sådan... Hvad jeg har optaget i et kvarter eller sådan noget. Fy for satan. Ja, anyways, lad os komme til det. Vi har de her 2 player picks. Og nej, inden I spørger. Det kommer ikke til at tælle for 10 shots. Vi har lige kommet i tanke om, jeg skal legit tage 10 shots. Hvis jeg fucking får en. Bro, jeg dør. Jeg dør, hvis jeg faktisk pakker en. Men nej, det her player pick kommer altså ikke til at tælle. Det gør det simpelthen ikke. Det kan ikke. Ej, igen, jeg ved, hvad jeg tænker derude. Igen, nej, det kommer ikke til at ske. Vi tager den første World Cup Hero på leje. Kunne være, der var noget decent, faktisk. Jeg håber på en Yaya Touré, men det der smulderikort ser fuldstændig crazy ud. Så tager vi, så faktisk fucking vanvittigt ud. Og så har vi altså min Road to the Knockout, som jeg bare troede, det hed. Det hedder Vejen til Succes. Road to Succes. Bro, de har set sådan en FIFA 14 Road to Glory eller sådan noget. Det var vildt sådan det, de hed dengang. Anyways, jeg ved ikke, hvad fuck jeg sidder og snakker om. Lad os bare fortsætte, og lad os vælge en spiller. Og vi får en Yannick Carrasco er den højst rated. Jeg troede faktisk, det var en... Jeg vidste ikke, det var på leje. Jeg troede, det var sådan oprigtigt, du bare fik kortet. Selvfølgelig untradeable, men stadig ikke. Wow, hvor skuffende egentlig. Og generelt pakken var... vi fik Jesper Lindstrøm. Ved du hvad, det tager jeg fandme gerne. Han kommer direkte i klubben. Han er super sub. Anyways, vi har... Ja, jeg købte egentlig 24.000 points. Min plan var åbnet ned til 12.000, så jeg håbede sådan for den ene halvdel, kan man sige. Så jeg tænker faktisk bare, det vi gør. Vi er på 16.000, så vi har været 4.000 tilbage, 4.250, så lad os bare køre de her. Hvad har vi? Stjernespiller guldpakke? Vi har den her. Hvad får man? 5 stjernespillere, hvor en med garanti. Oh, what? Det skulle da en god pakke, er det ikke? Er det bare mig? En har minimum 84. Oh. Ja. Yeah. Der er også den her. Den ser ikke så det god ud. Og så er der faktisk ikke noget herinde, så I guess vi kører dem her. Hvor der faktisk også kun... Okay, der er kun en af pakkerne, kan jeg se. Nå, men så... Jeg har lige wasted min tid på at finde ud af, hvad der var bedst at åbne. Vi tager den, vi åbner den, og lad os se, hvad der gemmer sig i den. Ikke noget special card, og heller ikke noget højt rated Tatuamas FIFA rated. Det var skuffende. Utrolig skuffende. Og ja, det var pakken her, som I kan se.
Vi fik fucking hell. Okay, jeg skulle lige sige, at jeg skal ikke knække mig, så kommer der sådan en bøvs der, men jeg har det, og rigtigt fejl, jeg har virkelig ondt i hovedet endnu. Ja, men det var det, vi fik. Ja, igen, der er ikke rigtig nogen grund til at sådan gøre det så ud af det, men det var det, vi fik. Woo! Igen, så har vi alle de her special pack. Vi har faktisk sådan åbnet alle sammen, der er, right? Ja, der er kun de her to tilbage, og vi har som sagt... Det kunne også være, man skulle vente til om 30 minutter, men på den anden side, jeg ved ikke, om der skulle komme noget godt. Man kunne måske godt vente. 20 minutter, det er måske lige voldsomt nok. Skal vi ikke bare fucking åbne de her stjernespiller guldpakker? For 600 points, som ned til 12.000, jeg ved ikke, hvor mange det drejer sig om. Jeg ved i hvert fald bare, at vi ikke i den første fik noget, der var værd at vise overhovedet. Men ja, anyways, vi snupper en til, og igen, wow, virkelig skuffende. Vi får det tyske angreb, er det Timo Werner? Det er sgu da Timo Werner, det er det sgu da. Men igen. Ikke, nej, meget skuffende pack. Bro, jeg sidder seriøst og kæmper med mit hoved lige nu. Altså, det er faktisk, det gør faktisk virkelig ondt der. What up, boys? Det er 20 minutter senere. Jeg er tilbage, og jeg laver virkelig ikke for mig. Men jeg er totalt fucked. Altså, jeg sidder og hænger. Jeg sad lidt og lektier imens. Det kunne lige så godt lade være med, at jeg fik ikke en fucking skid af det. Jeg er seriøst done out her. Jeg har det fucking skidt. Og I skal tænke på, jeg er ikke vant til at drikke. 4 shots i streg for mig, bare lige sådan, det gør nas, det er 5 shots i alt, som sagt, på hvad var det, et kvarter, det blev til, og jeg er altså bare typen, der bliver fucking træt, når jeg drikker, altså jeg bliver bare træt, jeg kunne straight up sove lige nu, det er faktisk, altså, hvis jeg lige pludselig falder i med det hele, så ved jeg hvorfor, nu er jeg advaret, anyways, jeg aner ikke, om der er kommet noget godt, jeg har ikke engang kigget, klokken er nu 19, og jeg går ind og kigger, for, så får I min live reaction på, om der er noget godt, har det været ventetid hver 20 minutter? Hey, der er sjældent spillerpakke, og vi kan åbne to af dem, og så en af dem her, så er vi nede på 12.000, det synes jeg vi gør. Så to mere sjældent spillerpakker, og I har reglerne, som sagt, dem har I styr på. Lad os gøre det. First pack, og EA ser ud til, at de har medlidenhed, de har mercy, vi får Jorginho igen. Hold kæft, noget lort. Hvad fanden laver den mand i min klub? Og det sætter spørgsmål, det sætter jeg også nogle gange i virkeligheden. Nej, det gør faktisk ikke. Jeg kan godt lide Jorginho, han er en god spiller. Anyways, jeg kan godt lide Jorginho nogle gange i hvert fald. Jeg kan godt forstå, at folk hater ham lidt. Hvad pakkede vi ellers? Ikke en skid. Så lad os komme videre. Ja, anyways, vi har to pakker tilbage, inden vi kan blive færdige. Og jeg skal så meget på hovedet i sengen for det her, bro. Altså ærligt, altså, det er lige for alkohol. Det er godt sovemedicin for mig tydeligvis. Det er jo så ikke, jeg ved ikke hvor sundt det er. Det er nok en dårlig idé. Og jeg skal lige huske at sige derude, så jeg ikke har nogen problemer. Drink responsibly. Drik ansvarligt, hedder det på dansk. Men vi hopper videre til det næste pack. Og thank god, det ligner EA. Ja, please EA, ikke giver sådan noget godt. Ja, ja, vi får ikke noget godt. Det er fuldstændig vanvittigt, at vi skal sidde og juble over, vi ikke får noget godt, bro. Altså, så kalder man en svag drikker. Det ved du hvad, det er jeg sgu også. Nå, men stadigvæk, det er bare lige for at forsvare mig selv at sige, I burde høre podcast nogle gange, hvor vi fortæller, hvad JK engang sagde, at jeg virkelig kunne... Altså drikke igennem, da vi var i byen. Så det skal jeg lige give mig. Yes. Og med det, så har vi en pack tilbage. Som er en stjernespiller guldpack. Og eftersom hvad vi har fået indtil videre, så forventer jeg ikke noget godt af den overhovedet. Jeg tror faktisk virkelig, det bliver lort. Lad os gøre det. Lad os se, om vi kan lukke af på en banger. Det kunne faktisk også være lidt fedt. Og det får vi bare ikke. Hvad med det her? Det er rullig eller sådan noget, han hedder. Hvad foregår der? Vi får legit bare ingenting. Fuck it. Vi åbner de tre, måske de tre sidste. Vi åbner lige lidt flere. Why not? Det skulle jeg ikke have gjort. Vi får en fucking walkout. Hvem fanden får vi? Vi har Trent. Ja, Jack. Nå, det vil så sige et shot mere. Woo! For mig, det er lige det, jeg har brug for. Eller noget. På den anden side, så har jeg da sådan lidt... Altså som sagt, det er nice, at vi faktisk får nogle lidt højere rated spillere, fordi det begynder at betyde, at jeg kan lave masser af SBC's. Og jeg kan lave flere fede videoer, så jeg har da sådan, jeg vil et eller andet sted gerne pække noget, der bare er lidt godt. Også selvom det er på kostning af, at jeg så skal tage et shot. Men here we go. Let's get it done. Men vi hælder den godt alt for meget. Ej, jeg får kvælme. Jeg føler oprigtigt, at jeg knækker nu. Nå, men vi gør det. Ej, fy for satan. Fy for helvede. Hold kæft, det er ulækkert. Men vi har to pakker endnu. Jeg synes faktisk, vi gør det, fordi... Why the fuck not? Nu er vi i gang. Og vi skal lave content. I skal fandme ikke sikkert være content til jer derude. Og vi tager noget, der ikke er godt.
Igen lidt akavet at sidde og juble over noget, der ikke er godt. Men vi gør det. Yes. Og nu, men jamen, nu har jeg altså kun en tilbage. Altså, jeg har åbnet for 14.000 points. Det er også mange. Det er virkelig mange special packs, jeg har åbnet. Oh, fuck, det er snart, det er bare... Nå, men vi har en pack. Vi har en pack tilbage. Og vi åbner den. Og i den, der får vi... En... Den samme spiller, vi lige fucking packet før. Are you kidding me? Are you actually kidding me? Fucking hell. Ja. Anyways, boys, det var packen, og det var også det for alle de her packs her. Jeg prøver virkelig, I promise you, det føles, at det, I må sidde derude og tænke, hvad fuck laver Kraus? Altså, han sidder og sejler. Han har fået sådan 5 shots, fucking, nej, 6 shots er det faktisk. Fucking spadrikker. Og ærligt, ja, det er lagt, men det er lagt ud på en halv time, skal I huske på. Eller det er indtaget på en halv time. Det er ikke lang tid, hvor det bare boom, lige pludselig ramt, og jeg bliver bare hårdt ramt af det. Så, I promise, det er ikke engang mig, der sidder og spiller fuld, og det kunne jeg ærligt ikke engang finde på. Men jeg har det helt fucking helvede til lige nu. Og med det, så var det det for den her video, mine damer og herrer. Vi packede et special card. Det var faktisk vildt kun det, der slog os ud. Og så resten, det var bare højt rated spillere. Så det var faktisk ikke lige den succes, jeg havde håbet på. Nu er vi nede på 9.000 points tilbage. Jeg håber lidt, at jeg kan få brugt dem i en anden video i fremtiden, hvor vi får noget lidt bedre. Det var lidt skuffende det her, men på en anden side, det var også mest af alt lavet for at lave noget content. Kunne I lide videoen? Let me know, hvis I kunne. Og hvis I ikke kunne, så er det også okay. Jeg bliver ikke ked af det eller noget. Det går mig ikke på, men jeg vil synes, det er mere, hvis I smider like. Smid like. Så smid like på videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil mere. Og ses!